anden sidste punkt, lange pauser er bedst. Ja. Og med lange pauser, det er jo fordi, at formentlig omkring 2 til 3 minutter ser ud til at være bedst i forhold til at kunne restituere, til at kunne præstere nok til næste sæt. Måske endda lidt mere. Ja. Velkommen til træningsteamen. Træningsteamen er for dig, der vil have mere viden om styrketræning og om kost. En podcast fri for bro science og quick fixes. Vi er dine værter, Steffen Fisker. Og Nicolaj Bak. Jeg er medlejr af styrke og har en bachelor i idræt. Og jeg er også medlejr af styrke og har en bachelor i medicin med industriel specialisering. Og hvis du, kære lytter, kunne tænke dig en uforpligtende snak med os, eller en af vores træner og coaches i styrke, eller min hund, der snakker med i baggrunden, så er det bare at klikke ind på styrkemig.dk. Ja, så hvis man undrer sig over, hvad filen er det for nogle lyde, så er det bare slædehunden, der gør sine ting. Han er lige vågnet. Ja. Ja, et undervurderet fitness-hack at få en hund. Ja, sygt undervurderet. Ja, det er for ens aktivitetsniveau til at stige, hvis man altså husker at gå med hunden. Ja, altså, det skal man helst. Det vil jeg anbefale at gøre. Ja. Men ja, så kommer man jo i hvert fald ud nogle gange om dagen. Ja, det gør man. Og hvis man har en garage at træne i, så kan man også tage hunden med derud, og så er der temptation bundling. Det er genialt. Det er godt. Det godt giver... Det giver gains. Hun giver gains. Både godt for hund og menneske. Ja. Jamen, du havde en idé til et lille anderledes topic. Ja, jamen, ideen var ligesom, at i dag, der skal vi snakke om, sådan fitness-sandheder med modifikationer. Så ting, man sådan siger i træningsverdenen, der egentlig er sandt langt hen ad vejen, men det stadigvæk er sandheder med modifikationer, og hvor der lige er nogle nuancer. Og nogle undtagelser. Ja, som man glemmer en gang imellem, og det synes jeg egentlig, det kunne være meget sjovt at få en snak om. Ja, fordi ellers er det jo sådan noget, man lige kan få kastet i hovedet. Det er bare sådan, og det må være sådan, det er. Jamen, så det må jeg hellere rette ind efter. Det er så hyggeligt. Altså, det må man hellere rette ind efter, uden lige sådan at lige få en nuance med, fordi der er jo nok en grund til for mange, at man måske ikke lige kan få det til at passe til en selv. Ja, ja. Eller bare lige nogle ting, man skal være opmærksom på. Ja, nogle gange er tingene lidt mere komplekst. Det er det altid. Ja, ja. Så det her, det bliver lige en episode for at smide nogle nuancer ind til nogle af de sådan statements, man en gang imellem hører. Ja. Jamen, jeg skal bare starte from the top. Ja, vi har 8 stykker, så lad os bare tage dem fra, fra toppen og ned efter. Ja. Nummer 1. Der findes ikke farlige øvelser. Alt, hvad din krop kan, må den. Ja, og jeg tror måske egentlig den sidste, sådan den der alt, hvad din krop kan, må den, at det sådan stammer den fra Jacob Beermann eller sådan noget. Ja. Yeah. Det er i hvert fald blevet sådan en god sætning, som der er mange, der bruger. I hvert fald indenfor som for smertevidenskab, ikke? Ja, ja. Hvilket du egentlig, den er jo egentlig grundlæggende fin. I den kontekst giver det super god mening, helt sikkert. Så det er overhovedet ikke en kritik af det på den måde. Fordi så grundlæggende er der jo ikke farlige øvelser. Nej. Fordi at, altså, jeg kan jo godt lave et squat, hvor knæene rammer hinanden på vej opad, uden at det gør ondt. Jeg gør det én gang, men gør jeg det mange gange hele dagen, eller med rigtig mange kilo, kan det godt være, at det bliver problematisk. Yes. Men igen, kroppen kan også tilvende sig mange ting over tid. Ja, så der findes ikke farlige øvelser, undtagen nogle meget, meget få øvelser, der er nogen, som der er en rigtig god idé. Der er i hvert fald nogen, som der er høj risiko for at komme til skade i. Ja, ja, og lige i det her tilfælde, selvom kroppen godt kan det, så må man ikke gøre det. Det skal man bare lade være med. Man skal i hvert fald lade være, fordi at der alle andre alternativer vil stadig være bedre. Ja, så vi har i hvert fald lige 2, som vil være rigtig fine at gå udenom. Ja. Den ene, det er benpres i smidstativet, hvor man ligger på ryggen med fødderne på stangen og presser op og ned. Ja. Det er bare uendeligt dumt, fordi du har ikke hænder på fødderne. Så det, du er ikke en chimpanse, der vil kunne holde fast i den her stang med fødderne. Og den vil altså kunne glide ned af fødderne her, og den vil kunne fuck dig op. Ja. Ja. Og så altså, som benøvelse er det jo egentlig også bare en dårlig variant, altså fordi at du har meget, mange kilo på et meget, meget lille punkt på foden. Ja. Så det er ikke noget, et stabilt pres. Nej, det er,
det er en dårlig øvelse i forhold til træningseffekt, og det er dårligt i forhold til, at den kan smadre dig, hvis du er uheldig. Ja, ja. Jeg har lige huren her, der virkelig er opmærksomhedskrævende under bordet. Han er virkelig vågnet. Ja. Han skulle have en tur bagefter. Ja, ja. Gå en tur. Ja, det ville nok være meget godt. Ja. Men ellers, ja, altså også lige for at sætte en ord på det her, der findes ikke farlige øvelser. Altså, der er mange, der siger sådan, ej, men jeg lavede lige en dum bevægelse til træning, eller jeg gjorde noget forkert. Altså, den retorik, den er i hvert fald begyndt at være mere opmærksom på, fordi man gjorde jo ikke noget forkert. Mm. Jo, det kan godt være, at du fik et hold i lænden, men det kunne du lige så vel have fået ved at samle, række ud efter din rygsæk, eller binde din snørebånd eller andet. Det er ikke, fordi du gjorde noget forkert, men altså, der har jo bare lige været et eller andet, der har gjort, du har gjort for meget, eller der har været et eller andet, du ikke har kunne klare den dag, som så har gjort, at du lige har fået et hold i lænden, eller et eller andet riv, som har været ubehageligt. Det er ikke, fordi det er en farlig bevægelse, eller en dum bevægelse, eller nødvendigvis. Altså, jeg ved ikke, om du ikke også støder på den her med, jamen, jeg tror, jeg gjorde noget dumt. Nej, det gjorde du nok ikke. Nej. Fordi at, altså, kroppen er også indordnet sådan, at altså, man gør jo ikke dumme ting bevidst, fordi at, altså, man kan jo ikke tage en 20-kilos skive og bare tabe den ned over foden. Nej, altså, man vil jo trække foden til sig. Og kroppen er også lavet til at kunne holde til at gøre dumme ting. Det er jo det, altså. Dumme ting i gåseøjne, den er faktisk lavet til at komme i nogle ikke optimale biomekaniske positioner. Ja. Og der, altså, der er også nogen, der bruger det argument, at det er faktisk en god idé at træne en lille smule dumt en gang imellem. Mm. Eller du ved, træne med sådan en... Den kan jo bukke og strække i alle retninger, og det skal den jo også kunne. Og, og træner man det ikke, er det klart, at man ikke bliver stærk i de positioner, men den kan holde til meget mere, end man tror. Jo, nogen er bare lidt mere sensitive i nogen led for at få nogle skader og skavanker. Det betyder ikke, at der er noget galt med bevægelsen, men at dosen er uhensigtsmæssigt. Yes. Lige med undtagelse af benpres i smidstativet. Ja, og du sagde, der var en mere? Og ja, så er der også lige bænkpres med sådan en thumbless grip. Altså, hvor man holder uden at have tommelfingeren på den anden side af... Ja, man kalder det også et suicide grip, hvilket lyder lidt voldsomt. Ja, med god grund. Der er faktisk et par stykker i verdenshistorien, der er døde af bænkpres. Ja. Simpelthen fordi, når man holder på den måde, jamen, så kan stangen glide ud af håndfladen. Ja. Og altså ryger 100 kilo ned fra den højde. Ja. Det er eller fucking farligt. Glider ned over halsen. Så, ja. Og det skal der ikke nødvendigvis mange kilo til. Og er man alene, så skal der ikke meget til, før det kan gå galt. Ja. Og der er også en grund til, at man i powerlifting ikke må holde sådan. Ja. Men ja, altså der er også kun biomekaniske ulemper ved at køre thumbless, fordi du kræver, at du er et større buk i håndledet, hvilket ikke giver en fordel sådan rent biomekanisk i forhold til din presstyrke. Ja. Så ja. Der findes ikke farlige øvelser, lige med undtagelse af i hvert fald benpres i smidstativet og suicide grip bænkpres. Ja. De er faktisk ret farlige, det kan og de er potentielt være dårlige. Ja. Så det skal man lade være med. Ja. Nå, nummer to. Ja. Apps are made in the kitchen. Ja. But a core is made in the gym, som Martin sagde i sin episode, da vi snakkede om core-træning. Og det er selvfølgelig rigtigt nok det her med, at apps are made in the kitchen, at hvis du vil have synlige mavemuskler eller have en sixpack af den ene eller anden grund, jamen, så er du nødt til at have en fedtprocent, der også kan vise dem. Det er klart. Men med det sagt, er muskelmassen på maven jo muskelmasse, som alt anden muskelmasse, der bliver stimuleret, at vi træner det. Ja, og den skal trænes. Yeah. Så man kan jo godt have sixpack, men man kan godt få endnu tykkere buler. Mm. Og så kan det også være, at sixpacken titter frem med en lidt højere fedtprocent, hvis der er nogle tykkere buler. Det er jo så heller ikke en muskel af min erfaring, der sådan har vildt meget vækstpotentiale. Det er jo ikke, fordi man ser flere centimeter dyb fure blandt bodybuilder også. Men der er selvfølgelig lidt at hente. Og en stærk core er jo også altid nice. Helt sikkert. Altså, jeg vil da personligt hellere have en lidt højere fedtprocent, og så have noget muskelmasse på maven, som også rent faktisk kan bruges til noget, end at sådan have sixpack, bare fordi man virkelig sådan er Fight Club-tynd. Ja, ja, fordi at, altså, det er jo rigtig nok der, apps er made in the kitchen, eller i hvert fald. Apps er der i hvert fald, hvis man har en rigtig lav fedtprocent, fordi at jeg sammenligner tit med altså 14-årige fodboldspillere, altså drengene der, de render jo rundt med sixpack også, og de har jo aldrig taget en setup i deres liv, men de har bare en lav nok fedtprocent, og det er jo ikke, fordi de spiser sikkert textbook. Men altså, de har bare lavet nok fedtprocent til, at de er synlige. Ja. Men de ville være endnu videre, hvis de også var tykkere. Ja. Der altså, er nok nogen, der vil synes, det så mere imponerende ud i hvert fald, og også kunne lidt mere, end hvis det bare er, fordi man er tilpas tynd. Ja. Og så vil jeg sige, altså, så er der jo også alligevel sådan nogle eksempler, som sådan nogle, nu ved jeg godt, nu er han jo helt fucked up, men The Mountain, Hafthorpe Jørgensen for eksempel, altså ham strongman-fyren, han rendte jo rundt på en vægt på 180 kilo eller sådan noget,
og havde sådan, sådan strongman-apps. Så det var ikke sådan en hugget six-pack eller sådan noget. Men hvor at man godt kan have en fedtprocent i normalområdet, og stadigvæk have en visuelt trænet mave. Mm. Det er jo selvfølgelig også en mere ekstrem, fordi han var jo massiv som ind i helvede. Ja, ja. Men stadigvæk, at man kan godt have muskelmasse på maven, og hans stærk mave, og få noget ud af det. Det handler ikke kun om, hvad man laver i køkkenet. Nej. I forhold til mavemuskler. De kan trænes ligesom alle andre muskler. Og bør det nok også i ret høj grad. Ja, de skal ikke trænes med 100 setups og sådan noget. De skal trænes ligesom, hvis man vil opbygge store rygmuskler eller store brystmuskler osv. Ja. En rigtig god øvelse til det er seated crunches, som vi lige smider en video ind af i snakkende stund. Ellers så kan man høre coreøvelsen, hvor der også er 10 lidt anderledes med maveøvelser, som kan udfordre sig den stærkeste. God idé, Steffen. Nummer 3. Ja. No pain, no gain. Ja. Og det er jo sådan en... Det er jo sandt. Altså man skal jo i hvert fald, hvis man gerne vil have gode træningsresultater, bliver man nødt til at træne hårdt, og det er jo i en anden grad lidt smertefuldt. Yeah. Når det så er sagt, altså man kan nok godt, man behøver ikke at træne super hårdt, for stadigvæk at kunne få gode træningsresultater. Man kan få meget ud af træning, hvis nærmest slet ikke, og nødvendigvis presse sig selv særlig hårdt, der er stadigvæk masser at hente, men Specielt for nybegyndere. Eller ældre, eller sådan noget. Altså, man kan fandme komme langt stadigvæk bare ved at styrke træne, men altså en gang imellem skal man selvfølgelig lidt ud af comfort zone for at få nogle gode træningsresultater. Så jo, man kan få meget ud af det. Man behøver slet ikke at opleve smerte. Og så er der jo også den her med, at dem bliver taget til et en ekstrem, ikke? Altså, så overser man nogle ting. Altså, så kan det være, at du har ømme knæ, eller den er patellafemorale smerte, altså lidt springerknæ-lignende symptomer, og så skal du bare træne igennem det, og så lige pludselig så står du med et eller andet skade, du skal bruge rigtig mange måneder for at komme tilbage på. Så man skal altså også lige huske at lytte til kroppens led, og ikke bare køre igennem, fordi at du kører efter det her dogme. Ja, så der er noget sandhed i no pain, no gain, fordi hvis vi gerne vil have gode resultater, så bliver vi nødt til at træne sådan max 4 gentagelser fra failure generelt set. Og når vi træner tæt på failure, så er det bare hårdt, og det gør os ondt i mullerne i nogle tilfælde, specielt i sådan noget som beneøvelser. Og sindet. Ja, og i sindet. Men der, hvor den går galt, det er, når folk de tænker, at mere smerte er bedre. Altså, jo mere, jo bedre. Ja. Det er ikke sådan, at der er et lineært forhold med, at jo mere pain der er, jo mere gain er der også. Nej, du bliver nødt til at træne hårdt selvfølgelig, fordi det er jo sådan, det er, hvis man vil blive ved med at lave resultater. Men det er ikke, fordi smerten i sig selv er en indikator for, at du, laver fremgang. Og mere er ikke bedre. Nej. Mm? Cool. Så er der den næste. Hold dig væk fra smidtstativet. Der må du aldrig gå hen, Simba. Og vi har jo en eller anden grad, altså vi sviner det også. Det er til os mest det sjov, fordi altså, der er jo nogle ting, det kan. Altså man kan jo hænge tøj på det. Og ja. Ej, man kan, der er nogle øvelser, der er rigtig gode i det. Hip thrusters ved jeg, du kører. Hip thrust fungerer godt i smidtstativet. Rack push-ups kører vi, altså, som er super nemt at indstede der. Yes. Rack chin-ups. Ja. Også rigtig godt, fordi det er nemt. Forskellige calf raises og sådan noget. Ja. Og jeg vil også sige, at altså, det fungerer jo også i nogen grad til bænkpres og til squat. Men måske mere over i den hack squat-lignende version af den. Ja. Hvor man netop gerne vil have en oprejst torso og nogenlunde lige bane, og ikke den regulære back squat. Ja, så hvis man ikke har ankelmobiliteten, så kan man sætte fødderne længere fremme i smidstativet og lave noget, der minder lidt mere om en hack squat, hvis man vil lave en sådan lidt mere brystpres-agtig bevægelse, så kan man godt lave bænkpres i smidstativet, specielt hvis vi snakker incline nok, fordi der er der nok en lidt anden bane. Fungerer det fint til det? Så det er ikke fordi, at smidstativet overhovedet ikke kan bruges til noget, og det er blevet sådan lidt en ting, man bare går rundt og siger. Men det er bare sjældent bedre end de øvelser, de erstatter. Så squat i smidstativet vil ikke være bedre end hack squatten, der gør det, som smidstativet gør, bare endnu bedre. Nej. Og den vil ikke være bedre end en god brystpres, men det kan være, at man ikke har de øvelser til rådighed. Det vil i hvert fald være langt nede på listen over udstyr, hvis man skulle equip et center, som man køber, fordi der er så mange andre ting, man vil vælge til først. Det vil jeg nemlig også sige. Men
Men der er for nogen kan det noget, og for nogen kan det give en tryghed, der gør, at de kommer ned og får trænet, og så skal man da endelig gøre det. Ja, ja. 100%. Det er jo ikke, fordi det er et dumt træningsstativ. Der er bare så meget andet, der kan mere, men ja. Hvis man er tryg der, og man får trænet god, yes. hård træning der, go for it. Yes. Den bedste træning er den, man rent faktisk får lavet. Ja. Og det er i øvrigt også en fitness-sandhed, som jo ikke er på listen, men som man godt lige kunne have en hurtig kommentar til. Fordi ja. Det er jo også noget, vi siger ofte, det her med den bedste træning, og den man rent faktisk får lavet. Det er sandt. Og det er det 100%. Og det betyder, at al træning tæller. Men en lille ting, man skal huske der, det er, at træning er også nogle gange mest motiverende, eller træning er oftest mest motiverende, når man rent faktisk rykker sig af det, og når man kan se, at man får resultater og udvikler sig. Ja. Så det er bare et vigtigt perspektiv at få med der, at nogle gange, så kan det også være, at det træning, der ikke er allermest motiverende på kort sigt, altså som det, at man begynder at træne struktureret, eller have et træningsprogram, kontra at man bare lige går ned og laver det, der er motiverende på dagen, og som man lige tænker, nå, det vil jeg lige lave i dag. Det kan godt være, at for den langsigtede motivation, den der kommer af, at du rent faktisk rykker dig og får den her, sådan man kunne kalde det mestringstillid, ved rent faktisk at blive bedre og lære nogle nye skills og sådan noget. Det kan godt være, at den kommer ved en træningsform, der ikke er helt lige så sjov og rewarding lige nu, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Det er bare lige sådan et perspektiv, der er fint at tage med, at nogle gange, så kan det der med at få struktur på træningen, også selvom det måske ikke er helt lige så sjovt på kort sigt, det kan faktisk godt være det, der gør, at man rent faktisk får trænet på lang sigt. Ja. Det var lige et popcorn-hjerne. Nå, næste på listen. Kickbacks er en dårlig øvelse. Ja, triceps kickbacks. Og det er det jo også lidt. I hvert fald med håndvægte. Ja, men det er bare, det er sjovt, det er sådan en øvelse, som folk, de altid sådan basher, men til gengæld ikke har noget imod dumbbell lateral raises eller dumbbell flies for eksempel. Ja. Hvilket er fuldstændig samme princip, fordi vi, altså, armen er jo samme længde, så sådan ændringen i belastning er jo sådan set det samme. Ja, lige præcis det her med, at tyngdekraften fungerer på samme måde. Ja, den er, lige præcis. Ja. Så dumbbell flies, den kører mange med glæde, men kickbacks, det er en dårlig øvelse. Ja, lige præcis, hvor man kan sige, det er samme problem, der er på spil i begge øvelser. Begge det, der er det samme, der fikser det. Ja. Ja, lige præcis på kabler, fordi så kan man indstille bevægelsen på en måde, hvor der er mindre forskel på belastningen i toppen og bunden, fordi at vi ikke har det der med, at i strakt arm er vægten mega tung, og i en anden position, der er der ikke noget belastning på. Ja. Det snakker vi mere om i sidste episode i forhold til brysttræning. Lige præcis. Og det kan man sige, det er jo sådan, det er i de der øvelser, hvor man laver dem med strakt arm, eller hvad vi nu skal sige, altså kickbacks, det er jo den her øvelse, hvor man sådan står. Man står ligesom i en row-position, og det i sig selv er også sådan en lidt mærkelig position, det der med, at man holder albuen op, samtidig med, at man kan lave en triceps-extension. Ja. Men i kabler fungerer den fint. Ja, der er vist ikke så meget mere at sige til det. Nej. Basisøvelser er bedst. Ja. Og det er jo nok egentlig her, vi skal have defineret, hvad er en basisøvelse, fordi at mange tænker jo nok, at det, som du sagde før podcasten, at det er en frivægtsøvelse, at det er squat med stang, dødvægt med stang, bænkpres med stang eller håndvægt. Det kan lige så ved være en maskine, fordi at det, der nok egentlig er mest defineret som en basisøvelse, er jo nok en flerledesøvelse. Hvor en isolationsøvelse er, hvor det vil være en biceps-træning. Hvor der flere, kun er et led i bevægelsen. Et led, der arbejder med. Flerledesøvelse vil være, hvor hofte og knæ arbejder sammen, eller albuer og skuldre, altså samtidig. Det er nok det, man nok vil definere som en basisøvelse egentlig. Ja. Og det kan man jo lige så vel gøre i maskiner. Du kan bruge en hack squat, du kan bruge en chest press machine, og altså, hvor det er lige så meget basis, og lige så god træning. Hvis ikke bedre træning end frivægtsøvelser. I hvert fald i nogen sammenhæng. Hvis vi snakker om sådan max stimulus, så på grund af stabiliteten kan vi køre tættere på udmattelse. Ja. Og ikke bekymre os så meget om teknik og balance og så videre. Det er jo lidt, altså, fordi basisøvelser er bedst set for set, hvis vi ser sådan på det, fordi der er flere led i bevægelse, så vi træner flere muskler. Vi får mere bang for the buck på den tid, vi nu investerer i det. Det giver god mening at fokusere på basisøvelser. Som du siger, der hvor folk bare laver en misforståelse, det er når de tænker, at basisøvelser er kun frivægtsøvelser, og der hvor man laver en dobbelt misforståelse, det er når man tænker, at basisøvelser er først og fremmest bænkpres, squat og dødløft i deres styrkeløft-varianter, hvor man bruger en vægtstang. Det er en misforståelse. Vi har et meget større spektrum af øvelser og redskaber, vi kan sætte ind med i vores øvelsesvalg, når vi
når vi ligesom vil vælge de øvelser, der passer bedst til vores mål, inklusive øvelser, der laves i maskiner eller kabler. Ja. Det er jo i øvrigt noget, vi har jo, vi har jo lige åbnet for, ja, lige og lige, nu ved jeg ikke, hvornår den her episode kommer ud, men i talende stund har vi lige åbnet for, for pladser på vores næste øvelsesvalgkursus her i Randers, hvor vi sidder og optager i dag. Ja. Så hvis man synes, sådan noget er spændende, så er det jo endelig bare at klikke ind på styrkmig.dk/kurser og læse mere om det. Der nørder vi rigtig meget øvelsesvalg og hvordan man kan tilpasse det efter ens målsætning og ja, hvem man er. Og, men på et praktisk niveau, hvor det rent faktisk kan bruges til noget. Og vi er en masse på gulvet og teste øvelsesvarianter af og prøve en masse nye øvelser og inspiration. Hmm. Yes. Der kan folk på alle niveauer få noget med fra. Ja. Uden tvivl. Ja, om ikke andet så bare inspiration til at have flere ting i sin værktøjskasse. Og det er altid bare rart, synes jeg, det her med at have mange øvelser og kunne vælge imellem. Og det er jo noget, som... Jamen, på sidste kurs havde vi jo både nogen, der var relativt nye i gamet, og nogen, der havde meget erfaring, og alle gik derfra, hvor de lærte en masse nyt. Ja, lige præcis. Så stor værktøjskasse er nice, og det er bare lige det, man kan huske på, når man siger, at basisøvelser er bedst. Det, basisøvelser kan være rigtig, rigtig meget. Anden sidste punkt, lange pauser er bedst. Ja. Og med lange pauser, det er jo fordi, at formentlig omkring 2 til 3 minutter ser ud til at være bedst i forhold til at kunne restituere, til at kunne præstere nok til næste sæt. Måske endda lidt mere. Ja. Men ja, og det er jo noget af det, der også er blevet snakket om sådan på Instagram, i hvert fald på det sidste, har set det her med, at det er godt lige at holde lidt længere pauser mellem sæt, og 1 minuts pause mellem sæt er i hvert fald for lidt, og man spænder ben for sig selv ved at holde korte pauser og sådan noget. Og der er klart noget sandhed i det, og forskningen viser også, at 2+ minutters pause mellem sæt er nok bedre. Fordi du kan løfte flere kilo, og det giver mere stimuli til musklen, og så bedre træningsresultat. Ja, så man præsterer bedre på hver sæt. Ja. Det, man bare nogle gange glemmer, det er det her med, okay, hvis vi nu har en halv times træning til rådighed, at hvis man så holder 3 minutters pause mellem sine sæt, så får man altså lavet mindre arbejde, end hvis man nu holdt 1,5 minuts pause mellem sine sæt. Hmm. Kan det godt være, at de har været mere stimulerende, de sæt, men... De enkelte sæt, når man holder kort pause, bliver selvfølgelig ikke lige så effektive med lige så god præstation, som med de her lange pauser. Men hvis du har kort tid til rådighed til din træning, så vil du stadigvæk få mere arbejde lavet samlet set, ved ligesom at holde pauserne til den lidt kortere side. Ja. Ja, så det er bare sådan en, okay, jamen, det er godt at holde længere pauser mellem sæt, så man er klar igen. Men det er også under forudsætning af, at du rent faktisk har tiden til at få udført hele træningspasset. Ja. Det, som vi nok begge to ville synes var bedre så, end at køre korte pauser gennem træning, hvis man nu har kort tid til rådighed, eller hvis man bare gerne vil tidsoptimere, det vil jo så være at tage supersæt i brug. Ja. Fordi så er det netop, at man sagtens kan holde 2+ minutters pause mellem sættene i samme øvelse. Det er måske endda for 5 minutters pause eller sådan noget mellem sættene i samme øvelse, og faktisk præstere rigtig godt. Men ved at sætte øvelser sammen, så vi kører et sæt af en pressebevægelse for eksempel, og et sæt af en trækkebevægelse lige efter hinanden, og først der holder vores pause. Ja. Fordi vores performance i presseøvelsen går ikke ud over performance i trækkeøvelsen, i hvert fald ikke noget sådan nævneværdigt omfang. Og så kan vi lige pludselig få udnyttet en god del af den tid, vi har til rådighed til træning, på rent faktisk at træne, men stadigvæk holde en tilpas lang pause mellem hver øvelse. Smart. Altså, jeg bruger rigtig meget supersæt, også sådan giant set i min træning, hvis man tæller 3 øvelser sammen. Jeg bruger det også. Altså, det er rigtig mange i mine programmer, stort set af det. Det er i hvert fald sjældent, der ikke er en anden form for supersæt på et tidspunkt. Det bliver bare så meget mere tidseffektivt, og det er sådan, jamen har du biceps og triceps og en eller anden skulderøvelse på programmet. Du kan sagtens sætte de 3 sammen. Også hvor du kører, altså hvor du presser dig selv og kører tæt på failure. Måske ikke lige et skulderpres, men en lateral race. Nej, ja, sådan en race-bevægelse af en eller anden art. Ja, det vil du sagtens kunne sætte sammen i et giant-set, uden at det vil gøre noget ved din performance overhovedet. Lige så snart man vender sig til det, og lige så snart man får pulsen med og ligesom ikke føler, at det er hårdt at holde kort pauser sådan kredsløbsmæssigt. Men jeg vil også sige, at oplever man, at ens kredsløb
bliver begrænsningen. Altså hvis man oplever, at supersæt de går ud over ens præstation til træning, så er det nok også et ret godt argument for, at du rent faktisk kan bruge supersæt, fordi så er du nok en lille smule ude af sådan form kredsløbsmæssigt i forhold til, hvor du er henne styrketræningsmæssigt. Ja. Og det er altså altid godt lige at få pusten lidt op. Ja. Det er i hvert fald nemt lavt hængende frugter at lige sætte ind der med at smide nogle supersæt ind for at træne lidt kredsløbstræning, ja, hvis du allerede er presset der. Og igen, det afhænger selvfølgelig af kontekst og så videre, men er vi ude i, at supersæt de påvirker din træning rigtig negativt på dine sæt, når du prøver det, så synes jeg, det er altså virkelig en god indikator for, at du skulle begynde at lave supersæt. Det vil være for en periode, at det der er udfordringen, yes, i hvert fald. Yes, fordi så har man nok ikke helt nok bevægelse og nok sådan kredsløbsmæssig kapacitet i forhold til, hvordan man har. Jamen, det er ikke lige så tungt, men der er faktisk nogle gode argumenter for netop, at det også giver mening for, altså jeg ved, hvad for mange powerlifter, at verdenseliten og strongmans, de har faktisk typisk i deres off-season, der har de mere af den slags træning, hvor de supersætter, hvor der netop kommer noget puls indover, fordi at, og så er de typisk også, så er de faktisk også typisk lidt lettere af den årsag. Mm. Men når de træner mere på den måde, så kan de, altså så får de en højere volumen, og det gør på sigt, at de kan blive stærkere, fordi så op imod deres konkurrenceprotokol, peak period, så går de væk fra supersætsene, og så kan de løfte tungere der. Men så fordi de har opbygget en rigtig god kapacitet og workload, så vil de også kunne klare endnu mere volumen her. Mm. Fordi de har ligesom opbygget den på den anden måde, med at køre masse supersæt og endnu højere volumen. Yeah. Så det her med, at det koster noget på kiloene nu, so be it, det giver bare en rigtig god basis for, at du også kan løfte tungere på sigt, yes, også i dine peak-perioder. Ja. Yeah. Og der er også flere og flere, der... Fordi så kan det være, at man er en af dem, der er fuldstændig ligeglad med hjertesundhed og leve lang tid og sådan noget, som man gør, når man prioriterer konditionstræning, i hvert fald gennemsnitligt set. Men der er altså også flere og flere, der begynder at snakke om, at det at have en bedre sådan aerob kapacitet og lige prioritere sådan kredsløbsmæssige tilpasning også, at det rent faktisk gør, at man restituerer bedre efter styrketræning, fordi du bliver bedre til at... Ja, levere næringsstoffer og alle de her ting, der nu sker i restitutionsprocessen. Og bliver du det, så kan du nå mere arbejde på samme tid derigennem, som jeg sagde, opnå en højere volumen på træningen. Og en højere volumen på træningen, det er jo bedre stimuli. Mm, og det gør dig både større og stærkere på sigt. Ja. Det at være i god all-round form er i hvert fald aldrig en ulempe. Nej. Jeg ved ikke, hvor meget det gør i forhold til det restitutionsmæssige. Jeg tror heller ikke, det er sindssygt godt undersøgt på den måde. Mm. Men jeg ved, sådan en som Greg Knuckles for eksempel, som gennemgår rigtig meget forskning og laver nogle store sådan, ja, nærmest sådan videnskabelige artikler på sin egen hjemmeside, bare sådan en blogindlæg. Han har da blandt andet argumenteret for, at det der med at holde sig i god form sådan overordnet set, det gør altså også noget for ens restitution og gavner styrketræningen. Bestemt. Så ja, det er fint at holde de der lange pauser. Man kan heller ikke være bange for at blive lidt forpustet, når man styrketræner, hvis bare man sætter det fornuftigt sammen. Mm. Mm. Sidste punkt. Ja. Full range of motion er bedst. Det er jo sådan en, der har været en sandhed gennem sådan rigtig mange år. Og det er det jo også langt hen ad vejen, det her med, at hvis vi styrketræner, så er der en del forskning, der har vist, at et fuldt bevæget slag, det vil være at foretrække, specielt i forhold til muskelvækst. Det, der så er dukket op de senere år, det er jo, at det ser måske ud til, at det som sådan ikke er det fulde bevægeudslag, der var så vigtigt. Det er nok mere det, at vi kommer ud i den her strakte position i bunden, som vi gør i de fleste øvelser, når vi træner fuldt bevægeudslag. Det har vi snakket om i en tidligere episode. Det var episode 202, hvor vi så på nogle af de her nye studier. Ja, blandt andet med leg extensions. Ja, leg extensions og noget bicepstræning også. Og en ny meta-analyse, hvor man sådan har samlet data fra mange forskellige studier. Og ja, det er nok en af de der situationer, hvor man måske har grinet lidt af bodybuildere, der har kørt sådan halve gentagelser i bunden, og sådan noget, og sagt, ah, kom nu helt ud og stræk de der arme, når du laver bænkpres. Hvor det er sgu nok ikke så vigtigt i virkeligheden. Nej. Det er nok, det er fint at træne med fuld bevægeudslag, men det er sandsynligvis også fint at træne med kortere bevægeudslag, så længe det primært er nede i bundpositionen, hvor du får mere stræk på. Jeg synes stadigvæk, der er et godt argument for at styrke musklen gennem hele sit bevægeudslag, og sådan funktionelt, for nu at bruge sådan lidt et
Men nu var det også for at putte nuance på det. Yes, at, ja, lige præcis. At fuld rom er måske bedst primært, fordi at vi får det her stræk på. Og det er altså ikke fordi, at man er en kæmpe klovn, fordi at man laver bænkpres uden at strække albuerne helt i toppen. Det kan faktisk godt give mening, specielt hvis det er det, man foretrækker. Og så er der også lige en nuance til det her med fuld rom, at folk kan også misforstå, hvad fuld rom er i en given øvelse, fordi man ønsker fuld range of motion for den muskel, man træner. Yes, og, det er og under kontrol. Og under kontrol, og det er nogle gange, altså hvis man ikke kender biomekanikken, eller har misforstået den, altså for eksempel i pulldowns, at man sådan skal helt op og strække, sådan skyde hovedet ind imellem armene, for at få det her stræk på, hvad man tror er lats. Men det er ikke der, man strækker lats. Jo, du strækker noget, og du kommer helt op og strækker armene, men det er ikke fuld stræk på din lat, fordi det stopper noget tidligere. Ja. Bare det som eksempel. Ja. Eller et eksempel i for eksempel bænkpres med håndvægte eller dips, hvor man sådan har overfokus på at få fuld bevægeudslag og sådan nede i bunden, hvor at man taber den der i bænkpres med håndvægte. Skuldrene ruller frem. Yes, ja. At man ligesom ikke kan træde skuldrene længere tilbage, så de ruller lige frem. Og man taber den her lodrette underarm under håndvægten. Det samme i dips kunne man forestille sig, det her med at man kommer ned til en dybde, hvor man det sidste stykke, skal du bare slippe spændet for at komme ned i den der position. Så er det sandsynligvis ikke bedre stræk eller bedre træning, fordi vi lige pludselig er nødt til at tabe mekanisk spænding for at komme i den her nye position. Eller i hip thrusters, altså hvor det er, jo, du kan komme længere ned i hip thrusters, altså røven tættere på gulvet, men det er ikke et større stræk over gluteus maximus, den store ballemuskel. Det vil stoppe noget tidligere. Ja, så begynder vi sådan bare at skubbe knæene tilbage for... Ja, lige præcis. Ja. Så er der stræk over nogle andre muskler. Så jo, full range of motion er bedst, men hvis man virkelig nørder det, så skal man kigge på hver bevægelse for, hvornår er der fuld stræk for den her muskel i den her bevægelse. Yes. Og det er jo noget af det, vi også gennemgår på det kursus, vi kører her i Randers, hvor vi så også kommer ud og prøver det i praksis og kigger på nogle anatomibilleder. Hvordan hænger det faktisk sammen? Ja, hvad giver ligesom teoretisk mening, og hvordan kan vi ligesom prøve at implementere de ting i praksis? Præcis. Yes. Ja, fordi at en anden eksempel lige for et sidste, at mange tror også, at pull-ups, altså overhåndsgreb, bredtgreb, træner ryggen bedre end chin-ups, underhåndsgreb, armene foran dig. Men det er lige modsat. Ryggen og lats træn strækkes mere, når armen er foran, end når de er ud til siden. Sandsynligvis i hvert fald, fordi de bevæger sig rundt om brystkassen. Ja. Så ja, der er forskellige forhold, der gør, at fuld rom i en bevægelse, altså fuld range of motion i en bevægelse, ikke nødvendigvis er fuld range of motion på den givne muskel. Ja. Eller i hvert fald i en range of motion, der giver mening i forhold til også at generere spænding, som er det vigtigste i forhold til at skabe muskelvækst. Ja. Så det må nok være den underliggende pointe for den her podcast. Det er, at kontekst er vigtigt. Som altid. Ja. Ja. Var det snakken? Det tænker jeg. Det var, det blev jo så til 9 punkter, fordi der lige dukkede en ekstra op. Ja, så må vi heller komme ud og gå med huren. Ja, det kunne godt være, at det var en god idé. Så kan det være, at han er stille i den næste podcast. Det kunne være, ja. Fedt. Tak for snakken. Tak for snakken, Steffen. Og tak fordi I lyttede med. Det var så afslutningen på denne episode. Hvis du gerne vil læse mere om træningsteamen og det enkelte afsnit, så kan du klikke ind på træningsteamen.dk. Og hvis du har spørgsmål til den enkelte episode, eller har forslag til emner, vi kan tage op i en fremtidig episode, så har vi en Facebook-gruppe, som du kan tilmelde dig. Facebook-gruppen hedder Træningsteamen, og herinde er der mange dygtige og kompetente mennesker, som sidder klar til at hjælpe dig. Hvis du kunne lide den her episode og gerne vil høre flere episoder, så er måden, du bedst hjælper os med det på, er ved at give os en god anmeldelse i din podcast-app. Det tager ikke mange sekunder for dig, men det gør en kæmpe forskel for os og i udbredelsen af Træningsteamen. Det er jo netop for dig og for jer, at vi laver Træningsteamen. For vi brænder virkelig for at hjælpe så mange som muligt med deres kost- og træningsvaner. Og hvis du vil læse mere om Styrk og hvad vi ellers foretager os, så kan du klikke ind på styrkmig.dk eller følge os på Instagram under navnet styrk_dk. Nu er der vist ikke andet end at sige tak fordi du lyttede med. Vi høres ved.